Når man har købt en sodavand, så er det smart, at man kan pante den tomme flaske. Faktisk er det så smart, at der pantes over 5 millioner dåser af flasker i Danmark hver eneste dag. Når du panter din flaske eller dåse for den sags skyld, scannes både pantmærke, stregkode og selve formen. Så kan den altså sorteres rigtigt, at den korrekte pant kan blive udbetalt. Derefter mases flasken, så fylder den mindst muligt, når den skal videre. Det hele samles i et kar, indtil det bliver hentet i et dansk retursystems lastbil. Nu sorteres flasker for sig, dåser for sig. Ja, du forstår. Det går stærkt. Og fordi vi er så flittige til at pante, sparer det virkelig meget CO2. Vi kan nemlig genanvende råstofferne i stedet for at lave en ny flaske hver gang. Herefter samles flaskerne i en stor plastballe, og så går turen videre til en oparbejde. Her bliver flaskerne skåret i stykker, inden de smeltes og stykkes om til nye flasker. Og det hele kan starte forfra igen.